Kurset er til kunstnere og folk i andre kunstneriske erhverv, som har en kompetence, som kan noget, de godt kunne tænke sig at bruge i andre områder inden for organisationsudvikling, inden for ledelsesudvikling, organisationer, der gerne vil have flere idéer og være mere innovative. Jeg har lavet det meget, hvor jeg har taget ud til virksomheder og sunget sammen med dem. Så det er det, jeg har. Det er min erfaring, som jeg kommer med. Men så kommer jeg også med et stort ønske, at det felt skal fylde mere i mit arbejdsliv. For jeg synes, det er skide sjovt. På kurset der får de 3 hovedting, kan man sige. Det ene er, at de finder ud af, hvordan kan mine kunstneriske kompetencer bruges et andet sted, og så får de matchet det med, hvad er det markedet har brug for, altså forstå, hvordan fungerer det derude. Vi får nogle konkrete kompetencer, så når jeg står derude, hvordan kan jeg facilitere en proces, hvordan kan jeg forhandle priser osv. Og det tredje er, at de får et produkt med hjem, at de får udviklet et produkt, som nogen derude har brug for i en bestemt branche eller en bestemt industri. Jamen, jeg synes, det har været vildt inspirerende med de kunstnere, som har været hos os og fortalt om, hvordan de gør. Teorierne omkring forskellige måder at gribe ligesom faciliteringsarbejdet an på. Fakede kundemøder og altså, jamen, jeg synes, det hele har været givende. Jeg kunne godt blive ved et år mere. Der er en højere honorarbetaling end som regel der er som kunstner. Det kan også være, at man simpelthen har et gear i forhold til undervisning eller facilitering, at man forstår noget med, hvordan mennesker fungerer sammen. At det simpelthen er dødmotiverende. Det synes jeg, det er. Det ved jeg, mange synes, der er at arbejde i det her felt. Og for det tredje, så kan det være, at man kan faktisk få udviklet noget af sit kunst, fordi det er inspirerende. Man møder folk fra andre brancher og andre mennesker. Jeg ved godt, at det kræver rigtig meget, både arbejde og rigtig meget erfaring, og så det er ligesom små skridt af vejen. Men det der, at det ligesom, der har på en eller anden måde åbnet sig en bred vifte af nye muligheder. Det man gør, det er, at man starter nedefra og bruger hvis man er musiker, som jeg er, så laver man måske kor med folk. Man bruger sine kunstneriske kompetencer direkte, og så udvikler man det derfra. Men man skal være enormt flittig og enormt dygtig og anstrenge sig, ligesom man skal, når man laver kunst. Faktisk minder det meget om kunst på den måde.